Ja, så vil jeg jo gerne sige godt nytår til alle HC Odense-fan. Vi er netop ankommet til Midtjylland, hvor vi skal spille årets første kamp. Vi går jo ind i en spændende måned med en masse spændende kampe, og det her det er jo en af de rigtig interessante også. Så vi glæder os rigtig meget, og vi glæder os til at se en masse HC Odense-folk i Odense Idrætshal til vores kampe. Godt nytår!